Klokken er 18. Og velkommen til Digi Pibi TV. Hej, og velkommen til Digi Pibi. Nu er det den 4. januar, og det betyder godt nytår! Ja, jeg har glædet mig rigtig meget til at invitere jer tilbage ind i mit kontor. Og som I måske kan se, så har jeg fået et nyt bord. Så nu har jeg to borde at rode på, og det kan jeg altid bruge. Jeg kan altid finde dimser og dutter. Men velkommen til den her første Digi Pibi TV i året. Det er en rigtig fest, og i dagens anledning, der har vi simpelthen sørget for, at der er en masse tegne-male-apps til jer. Jeg har smidt en del apps efter pigerne, og jeg kan godt fortælle jer, at der er kommet nogle rigtig lækre tegninger ud af det. I løbet af de sidste uges tid har jeg smidt en masse billeder op på Instagram, hvor jeg har vist, hvordan jeg har brugt dem. Men det er selvfølgelig ikke lige så spændende, som at se det, når pigerne gør det.